Så er der solopgang i Gold Coast. 3 kilometer lang strand. Ser du til den, Sille? Det er flot. Sådan. Folk er tidligt ude. Vi har lidt skyline i baggrunden. Vi har det simpelthen meget godt. Og surferne tager lige en solopgang. Så kan det ikke blive mere stereotypt australsk. Vildt. Velkommen til Australien, hvor de hænger over det hele. Stor basse. Nasty. Dårligt. Så sidder vi lige og venter på flyet. Vi skal ind til flyet. Fordi vi skal flyve ud til den første ø med Great Barrier Reef. Vildt. Det er mega fedt. Vi er 80 km. Vi skal 80 km ud for kysten. Til den... Er det ikke den sydlige sø? The Great Barrier Reef? Ellers er det også den, vi skal til i morgen. Okay, det vil jeg også sige. Men det er Lady Elliot Island, vi skal ud til. Og vi skal snorkle. Vi skal med en glasbåd, hvor man kan se ned og generelt besøge den her lille ø, som har et lille bitte eco-tourism sted. Og vi starter lige med Scenic Flight derhen. Yes. Sindssygt. God tur. God tur. Så hvordan smager kaffen ved Great Barrier Reef? Kaffen smager godt ved Great Barrier Reef. Det er den lagune, vi højst sandsynligt skal ud og snorkle i om en times tid. Ja, når vandet lige er blevet lidt højere end det er nu. Der er snart mere højvand. Ja. Ja. Så tager vi lige en nature walk i mellemtiden. Ja, tak. Om 5 minutter med guide. Lovflag. Vi kan lige nå en kop kaffe og en kop te. Skål. Lækkert. Okay. Wetsuit. Check. Finder. Check. Taske. Check. Great Barrier Reef. Check. Vi er her. Mega fedt. Vi skal ud og snorkle. Og vi skal på en tur, hvor der er den der glas. Bunden i en båd, hvor vi skal sejle i et kvarter, og så hopper vi i vandet bag og ud og snorkle. Spændende.
tak for dagstur, Musse. Det må man sige. Ja, altså toppen af gode dagsture. Sådan. Ja. Første gang ude ved Great Barrier Reef. Jamen den fætter her. Det er simpelthen for mig. Der har vi den der. Hej, bitte fly. Og det var endda det store Og det var net det af store. dagens fly. Tak for en fantastisk dag. Selv tak, Silla. Det var så vildt.